Karit Falk, hvilken en dag, både for Fremad Amager, men selvfølgelig også for dig selv. Velkommen til øen. Du har kendskab til dem. Lad os lige starte med den, for det nævner du i pressemeddelelsen. Halvblods amerikaner, du har løbet rundt på banerne ude på Amager. Hvad består den af? Ja, min far var amerikaner. Jeg mistede kontakt til ham på et tidspunkt i min barndom, så det er derfor, jeg siger var. Han lever stadigvæk, men han var amerikaner, og min farmor og farfar var jeg meget sammen med herude i min barndom og min ungdom. Og var ude at spille på banerne herude med mine venner, og har brugt meget tid herude på Amager. Og som sagt, jeg kan vel godt betragte mig lidt som halvblods amerikan. Den tæller i den statistik, og jeg er sikker på, at amerikanerne ude på den anden side, som tager det her med, de ser dig lige præcis som det, du fortæller. Karit, Fremad Amager, cheftræner. Nu har du selvfølgelig talt lidt om, hvad det betyder for dig, og hvad det er, du har set ind i, hvilke møder du har haft med GAKs ejerkreds. Men lad os få sat nogle flere ord på, hvad betyder det her for dig og for din trænerkarriere? Jamen, det her betyder egentlig, jeg er lidt ligeglad med karrieren. Altså, det her betyder bare meget for mig, at komme ind i en klub som Fremad Amager nu. Med en lang og dyb historie. Også en del af det er jo en lidelseshistorie, som vi jo alle sammen kender. Og vi har jo alle sammen, der begår os inden for fodboldverdenen, har jo tænkt, hvornår skal det lykkes for en klub på Amager, ligesom at få samlet Amager om et godt projekt. Hvornår skal det lykkes for Fremad Amager? Og der er jeg helt sikker på, at det gør det nu. Fordi det er de rigtige mennesker, der er samlet herude. Der er en god plan. En god ledelse med en god plan. Nu skal vi bare have sat det på banen og skabt et fodboldhold også, som folk kan komme ud og være stolte af. Det er dejligt at høre, Karit. For lige at gå videre til noget andet. Det har i hvert fald været skrevet, og det er jo også det, du har præsenteret over for Gaxa. Det er det, han selv belyser i pressemeddelelsen. Men en attraktiv form for fodbold på banen. Det ved jeg er vigtigt for fansen at høre lidt mere om. Så kan vi ikke gå lidt mere i dybden med, hvad er det for noget fodbold, du forventer at se fra spillerne på grønsværen derude? Jo, altså kort fortalt, så det som jeg står for, det er pres og kombinationsfodbold. Fremadrettet chanceskabende fodbold. Og det gennemsyrer alt, hvad vi gør, måden vi træner på. Og det er også i min optik og i min erfaring med til at løfte spillernes niveau. De har nogle meget tydelige rammer og nogle meget høje præstationskrav, så man også, når man ser dem præstere på banen, jamen, så kan man også ude på tribunen, så kan man mærke dem, og man kan identificere sig med dem. Det er det vigtigste for mig. Den følelse, jeg har, når jeg sidder ude på bænken, den skal fansen også have, og det er den følelse af, at der er nogen derinde, der repræsenterer Fremad Amager på bedste vis og arbejder med hjertet på klubben. Og så er det som sagt, så vil vi også gerne spille noget offensiv fodbold. Og det kommer så ud af det hårde arbejde og det mindset, vi har med at angribe kampene. Og de ambitioner, vi har om at vinde kampene. Så ja, kort fortalt, nogenlunde kort fortalt, så er det i hvert fald det, vi kommer til at se. Vi skal også efterlade lidt til modstanderne, når de endelig skal møde os i Sumidagspakke. Og for den sags skyld også til den første kamp, hvor vi jo starter på udvalg mod Vejle, din tidligere klub. Hvad er det generelt for en forsæson, du ser ind i, ud over spillet på banen? Hvad er det, du ser ind i den her forsæson, som vi skal i gang med? Jo, men nu skal vi have en god opstart her, hvor vi får lært hinanden at kende, og vi rammer konceptet. Vi skal have nogle spillere, der løfter sig, og der ligger en masse potentiale i det her hold. Der er rigtig mange dygtige spillere, og de skal nu forløse deres potentiale. De skal lægge en rigtig hård arbejdsindsats i det her. Men får så også til gengæld den anden vej en masse frihed til at være kreativ og til at vise, hvad de dur til. Og spille en frisk omgang fodbold. Og det er det første, vi skal se. Det skal vi allerede her i starten af de første træningskampe, skal vi jo se det udtrykke sig. Og så skal det begynde at sætte sig, og så når vi starter turneringen, jamen, så skal vi ud og vinde nogle fodboldkampe. Jo. Det er det, det drejer sig om. Men vinde dem på vores måde. Lad os tale lidt om din måde at operere på i dagligdagen. En ting er træningsbanen, men hvordan er Kai Falk blandt spillere og trænerstab herinde i lokalerne? Helt almindelig menneske. Og positiv, åben. Og det forventer jeg også fra dem, jeg arbejder med. Selvfølgelig inklusive spillerne og staben. At vi er positive, åbne, ambitiøse. Vi arbejder stinkende hårdt. For de ting, vi tror på, vi holder fast. Og det er helt sikkert, det er også præstationerne og resultaterne, de kommer i sidste ende. En helt almindelig halvblods amerikaner med smil på læben og med kæmpe ambitioner for klubben og for truppen. Og
derfor kan vi vel også sådan med helt ro i sindet og også med stor begejstring se frem til en sæsonstart, som jeg ved rigtig mange glæder sig til at få sat i gang. Som vi nævnte her, kampen mod Vejle bliver den første i forsæsonen. Men den første kamp, den skal spilles hjemme mod Hobro weekenden efter. Den spiller vi den 24. februar. Hvad regner du med, Kajt, fra det, der kommer kulisserne? Nu har du nævnt det her med fansene, og hvilken fanskare der er, og hvordan vi kan bygge den større. Det kommer også herindefra, fra det, som I arbejder med. Men hvad forventer du selv fra den første hjemmekamp, når du skal optræde i Sundbyidrætspark? Jamen, jeg glæder mig rigtig meget, fordi igen, nu kender jeg kulturen herude, og de mennesker, der render rundt herude, de kæmpe hjerter, der er oppe på tribunerne. Jeg har også oplevet jo, hjemmekampene her. Ekstern fra, og ved, at der bare er en fed stemning herude på Amager. Og det glæder jeg mig til at stå i spidsen for og være en del af. Og så vil jeg sige, den sammenhængskraft, som også er i den her fodboldklub, som vi skal skabe nu, ned til akademiet, ud til fansene, den er rigtig vigtig for mig. Og jeg tror på, at hvis vi kan skabe et fodboldhold nu, der går ud og repræsenterer fremad Amager og de her dejlige fans, vi har, og vores akademi, på bedste vis, så får vi også en, så tænder det af herude, så får vi en kæmpe opbakning den anden vej, og en kæmpe kærlighed den anden vej, og det glæder jeg mig til at give, og jeg glæder mig til at modtage fra fansene. Og lige den sidste ting her, det lagde jeg mærke til, nu hvor vi har talt omkring det her interview, i forhold til hvad vi også ligesom skal præsentere. Der var et billede af nogle, jeg tror det er et U12-hold, som har vundet en kamp på udebane, som du havde frem i din præsentation, hvor du pegede på dem og sagde, at det er også dem her, vi skal inspirere. Det betyder en del for dig, som jo i hvert fald startede som talenttræner i trænergerningen, og så siden har udviklet dig frem og også er blevet cheftræner nu. Ikke? Hvilken betydning har det? Jamen, det her betyder jo et eller andet sted alt, ikke? For det er der, vi alle sammen har startet. Det er hjertet af fodbold, det er græsrødderne. Og så har vi så et akademi her i Amager, som er rivende udvikling. Vi skal have skabt den her sammenhængskraft med det akademi, men også bare med resten af klubben, også med breddefodbold og så videre. Det er fodboldens hjerteblod, og det glæder mig, når jeg ser, at vi kan gøre dem glade. Og de vil også blive inviteret ind i hele processen her. Det er også deres koncept, det er deres projekt, lige så meget som det er mit og det er vores på første holdet. Man kan forvente sig, at jeg vil i hvert fald arbejde hver dag for at skabe den her sammenhæng, så alle føler, at de er en del af det her projekt. Så ved jeg også, at så kommer de også, som jeg sagde før med fansene, så kommer de også til at give os så meget mere tilbage den anden vej. Kajt, det har været en fornøjelse bare lige på de her få minutter at gå nogle ting igennem. Jeg er sikker på, at vi bringer meget mere. Især efter første arbejdsdag, så du kan give os en fornemmelse af, hvad for nogle omgivelser du er en del af. Men slutligt, stort tillykke med positionen som cheftræner fra Amager. Vi glæder os til at følge dig. Tusind tak. Jeg glæder mig meget.